Du er på teater, ikke? Ja. Er det sjovt? Ja, det er meget sjovt. Har du prøvet at spille teater før? Ja. Hvor? Skoleteater og sådan noget. Er du god til det? Ja, det ved jeg ikke. Hvad har du lavet i dag? Jeg troede, det var ham, der stillede spørgsmål. Jeg har slået folk med en pisk, og jeg har løbet rundt og kigget på andre spille teater, og hvad de har lavet indtil videre. Og nu skal jeg op og lave replikker og sådan noget. Vi er teatermennesker, og jeg er mor, og Maiken hun er danser. Og det er meget Hvad har I nået indtil videre? Vi har starten og slutningen og nogle ting. Vi er næsten færdige. Så hvis vi bare kunne blive færdige med scenen, så ville det være helt fint. Er der andet, du gerne vil spørge? Er I glad for teaterugen? Ja. Det er okay, vi har ingen timer. Hvad har du lavet i dag? Jeg sætter lys op. Og du har ikke lavet andet, eller hvad? Hvad skal du så til at lave? Jeg skal sætte lys op. Okay. Hvad laver I her på musik? Musik. Du spiller musik. Er det sjovt? Ja. Hvad er I i gang med at spille nu? Hvad skal du have nået i dag? Hvad har du lavet i dag? Til skole op. Hvorfor?